Hej, jeg skal vise jer, hvordan I designer jeres egne covers på copenhagencovers.dk. Du kan selv designe dit cover på copenhagencovers.dk. Der er også færdige covers, du kan vælge imellem, og der er flere forskellige typer. Deriblandt også art covers, som forskellige danske kunstnere har designet. De ligger også inde under de færdige covers. Så hvis jeg nu trykker her, så kommer vi ind til hele herligheden. Der kommer vi ind. Og der er de forskellige emner, de er inddelt i. Og hvis jeg trykker her, så kommer jeg ind til nogle rigtige københavner covers. For eksempel kunne man vælge et fra Nørrebro. Men jeg vil allerhelst designe mit eget cover. Så derfor så trykker jeg her. Og jeg har en iPhone 4S. Så den vælger jeg og trykker på. Der kommer så nogle forskellige covers. Der er i forskellige kvaliteter. Og jeg vælger det, der hedder Snap. Det har sådan en lille hul til kameraet, men det passer helt fint. Og der er beskyttelse hele vejen rundt. Jeg skal vælge et billede, som skal passe der til telefonens størrelse. Jeg kan vende telefonen, og jeg tilføjer et billede. Jeg trykker på min computer. Så skal jeg vælge en fil, den kommer fra et rullegardin, ligesom jeg er vant til. Jeg vælger et billede, og det skal så passe inden for den blå ramme. Jeg kan flytte rundt på billedet. Jeg kan gøre det mindre og større. Det hedder skaler. Jeg kan også rotere billedet, så jeg kan få det til at vende den vej, jeg vil have. Og så kan jeg vende telefonen, og så få billedet lagt, sådan så det passer ret nøjagtigt inden for rammen. Hele tiden sørg for, at billedet passer inden for den blå ramme, for ellers så kommer der ikke noget på kanterne. Så kan jeg lægge tekst på. Og eftersom jeg har en mørk baggrund, så vælger jeg at skrive med hvidt, og jeg vælger en skrift, der hedder Lato. Og jeg skriver copenhagencovers.dk. Og det er jo lidt for stort til at starte med. Så det skal jeg have gjort lidt mindre, sådan så det passer. Og det ligger jo i sit eget lag, så man skal lige markere teksten, sådan så det bliver det, man formindsker, ikke billedet. Så kan man flytte rundt på det med musen, og sætte teksten der, hvor man gerne vil have den. Og så kan man lige vende og tjekke, at coveret ser ud på alle måder, som man gerne vil have det, inden man til slut lægger det i kurven. Så skal vi hen og betale. Og hvis du har fået en rabat voucher, så skriver du i det lille felt og gå videre til kassen. Og der skal du huske at udfylde navn og adresse og alle de andre felter, der er markeret med røde stjerner. Og vi skal også bede om din mail og dit telefonnummer, så vi nemt kan komme i kontakt med dig. Og så kan du krydse af, så du modtager vores nyhedsbrev. Og så har du muligheden for at få tilsendt dit cover til en anden adresse end den adresse, vi fakturerer dig på. Du kan fx få den tilsendt på arbejdet. Og som det aller sidste skal du huske at acceptere handelsbetingelserne. Så kommer vi over til selve betalingen. Det foregår på en sikker PayPal-account. Du starter med at vælge dit kort, skriver kontonummer, udløbsdato og din kode, og så er du faktisk færdig. Tak fordi du kiggede med.